vlog. Long time no see. Vi er på vej til Hamburg. Vi skal på sister trip. Ja, Finja hun er ikke lige noget, fordi hun spiser pølse. Og men så kan jeg det på video, fordi hun har en kæreste. Og han er sådan ret jaloux. Hun bliver legal senere. Vi skal til Vejle først, det er første stop, og så skal vi lige hen Freja, og så skal vi videre. Jeg mener det oprigtigt, hvis jeg kom til lidt der, så havde jeg kørt det ned på vejen. Okay, vi ses. Nu har vi første stop. Vi tanker lige vores bil en gang, og så skal vi lige rene og købe nogle snacks, og så skal vi videre, og det blæser lidt. Og jeg har lige fået tømt lageren bag den her busk. Hej. Nu skal vi købe snacks. Hun gik min snack. Du er min bake-off-snack. Ej, fedt. Efter klokken 8 er det billigt. Yes, Freja, yes. Du forstår sgu lave content. Vi er på vej til dig, julemanden. Lige ud efter næsen med varme huer på. All my colors for you. Det er også et moment, hvor vi rammer de samme toner. Vi harmonerer ved en fejl. Det er ikke en fejl. Harmonerer altid. Don't make me close one more door. Oh shit, smarter. Right to the heart of me. I never knew love like I know it with you. Will I never survive? It's just Ej, ses. Vi har det med, du går og tæver, for så bliver der jul og gaver. Den her vej. Er vi i gang? Ja. Hvorfor ved du hvad med Freja? Nå, nu er vi lige ankommet til hotellet, og vi skal ind og prøve det er den her vej. Yes. Vi skal ind og se værelset nu for første gang, hvor bliver det spændende. Og nu vil jeg lige tjekke ind. Så skal du lige stille dig ind, og så skal du filme, når jeg kommer ind. Okay. Ej, det er mega fint. Freja, kom med ind og Freja og Finja. Kom med ind og se. Jeg kan ikke komme ind, fordi du står i døren. Fashion. Nå, roomtour. Meget autentisk. Der ligger en dame. Okay, nu har vi lige sådan en seng. Hvor du sover der? Ej, jeg har klappefar seng. Christmas! Nu går vi til her i Hamburg og har stemning. Det er fedt. Der er fed energi. Sig, hvis jeg går ind i nogen. Nej, det gør du ikke. Du går ikke ind i nogen. Vi er på vej hen til vores første Christmas market. Okay, det første virker lidt wack indtil videre, fordi der er været 5 boder. Jeg har også kun fået en 5 derovre. Se, jeg har fået 5'er. We rater i booms. I'm gonna give it a 5 out of 5 booms. Boom! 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 Så, 5'er. Efter en længere shoppetur og lidt problemer med at finde sted at spise, så er vi ankommet til Prego. Wow. Og vi har bestilt sygt meget lækker mad, og det kommer her om 3, 2, 1. Sådan der, så er vi der. Det er bare Og det vi simpelthen har fået her på menuen, det er trøffelpasta, jeg ved ikke hvad det er. Og en anden god lækker pizza, og ja, nu vil vi bare spise. Mumme. Hej vlog. Nu har vi jo spist, som jeg ser, og det var bare fucking lækkert, mand. Og så var vi lige ude at shoppe det sidste. Eller vi købte faktisk noget. Udsigten. If you look to the left, you see... Okay. You see an hot anke. Men det er faktisk arme. Hallo, kunne det ikke være sygt nok, hvis I bare for... Du bare for Claus, så hopper du lige ud der. Okay, det var heller ikke sjovt. Jeg troede sgu da på det, hvor du stod, mand. Okay, vi ses. Vi er også med. Er vi i gang? Hej alle sammen! Ej, 2 sekunder, jeg tager det igen. Hej vlog, nu er det dag 2.
Og vi skal ud og udforske alle de sindssyge Christmas markets, de har her i Hamburg. Klokken 10. Vi er early birds today. Igen i dag. Finja, hun er frisk. Yay! For yay! Skal vi kysse? Kom, vi kysse på kameraet. Skal vi snæve, skat? Nej. Kom nu, kan vi ikke lige snæve? Nu har vi lige modtaget sådan en her. More fish. No, more fish. Skud, Anders Madsen. Ej, nu vil vi taste testen for jer alle sammen. Skål. Jeg synes, det er godt. Du kommer til at elske den. Er der brus i? Jeg tror det ikke. Ja, det er sådan lidt, men Den er lidt tyk i det. zero sugar. Zero sugar. Det går uns, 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 uns. Og det går uns, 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 uns. Du ved det. Eller skal vi bare... Nu vil vi taste den her. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Der er ost og skinke inde i. Okay, vi byder her. Jeg fik det slet ikke, og jeg fik måske kun brød. Er det cheesebrød her? Wow. Det er en 6. God ostebolle. Bedre end den i Lidl's Bakeoff i hvert fald. Er den god, Freja? Nej. Smag sæbe. Hvad vil du rate den? How many booms do you give it? En omvendt mup. En mup. Hvor mange booms giver du den? Den er so delicious. Jeg får blitz på, simpelthen. Nu vil jeg smage den her. Brænder jeg mig? Det ved vi ikke. Jeg brænder mig i hvert fald. Måske 2 booms. Boom, boom. Nu skal vi taste den her, og det er et chokoladeudtrukket æble. Jeg fik mere chokolade, men det smager fucking godt, man. I give it 5 booms. Hvad? Jeg har købt søde popcorn, og de kunne godt være lidt sødere. Det smager lidt for meget popcorn. Jeg giver dem 2 booms. Boom, booms. Hvor er I henne lige nu? Jeg ved ikke, hvor de voksne er henne lige nu. Freja, hun burde være en voksen, hun har taget os med på et marked. Ej. Så ikke sygt, han der. Fordi det er sådan en og der er en mand, han bliver ved med at kalde den i og man kan slå den til den Wow, der bliver sagt mange bip i det her klip, tror jeg. Der kommer mange biber ind. Og Fenja, hun var lidt usikker på, at Freja skulle med på den her tur i første omgang, og jeg begynder at forstå hende. Hvad har du at sige? Griberbarn er lige nede for Freja. Men der er god stemning. Griberbarn. Der er sindssygt god stemning. Man kan også få sådan nogle i chokolade derovre. Hvis der er noget. Okay, nu har vi lige været over i et lidt fedt julemarked, som var lidt anderledes, lidt spændende. Og nu skal vi ind til Hamburg Dom. Og vi skal ind og se, hvad det kan. Er det fedt? Er det hit or miss? Hvem ved? Følg med for at finde ud af det. Wow! Du ved det. Hey, hvad sker der? Du ved det. Har du nissehue på, eller hvad? Vi vender lige på droppen, sorry for venteturen. Imens kan I lige trykke like og subscribe. Rundt om træerne, det går uns, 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 uns. Og det går uns. Kom ind nu. Kommer der fire! I want some fire! Hej vlog, nu er det sidste dag, og det er søndag. Klokken den er 20 minutter i 12. Og planerne de er sådan lidt gået i vasken i dag, fordi at alt er lukket, så vi tager hjem.